Foreningen Dansk Racekatteklub, DARAK, er stiftet i 1931 og er dermed den ældste katteklub i Skandinavien. Vi er blevet budt med indenfor til den internationale katteudstilling i Herluf Maglehallen, der blev afholdt i månedsskiftet februar-marts. DARAK er en klub for alle, der holder af katte, og den har til formål at udbrede kendskabet til racekatte, blandt andet ved afholdelse af udstillinger. Og her kan man også udstille huskatte. DARAK afholder forskellige arrangementer, blandt andet i bestræbelsen på, at kattens status som husdyr bliver anerkendt af de ansvarlige myndigheder på linje med den anden store kæledyrsgruppe i Danmark, nemlig hundene. Men lad os kaste et blik på herlighederne og få en snak med et par af deltagerne. Vi vil gerne præsentere vores dommer i dag, og vi har Marie Vestergaard, Julie Nielsen som steward, så har vi Vejbo, som skal have Irene som steward, så har vi Christina, som får Michael Rødrup, Anne Wegeland med Dennis Meyer, og vi har Mats Aske med Lisette, så har vi Vladimir med Annette, Michael Bro med Monika, og så har vi nogle dommerelever i dag. Vi har Boris, og vi har Leslie og Ulrika. Velkommen til alle sammen. Velkommen i dag. Og du vil også sige noget, Misse? Hvad? Ja. Ved du det? Nå, den er til at bide i. Ja, vel jo. Ja. Det ser jo fantastisk ud med sådan en hvid kat der, og du tør godt tage den udenfor en dag. Ja, han går ud i et voliere, jeg har derhjemme, hvor han kan gå frit ud og ind i huset, så han bestemmer selv, når han er ude og han er inde. Jeg kunne da godt have en forestilling om, når man sådan lukker en kat ud af bur, så skal den benytte sig af chancen og drøne op og ned igennem hallen, men det er så ikke tilfældet. Nej, han er bare så godmodig og rar, så det bare der er nogen, der gider at snakke med ham, så har han det godt. Det er det, der kommer an på, ja. Hvor gammel er den kat, du har der? Han er lige blevet 2 år. Og hvad kan vi forvente et katteliv? Er det sådan 7 gange, eller hvordan er det, man regner med det følge overtroen? Ja, det ved jeg jo ikke rigtigt, hvordan det er. Nej, det er helt lidt anderledes end for hundene, med at man bare lægger lidt ekstra til hver år. Ja. Der ligger sådan et schema et eller andet sted, hvor jeg ellers har set, men kan ikke huske det i hovedet. Men vi kan forvente at have mange års glæde af katten der. Det vi da med forhåbentlig i hvert fald. Så de ældste jeg har derhjemme er 14, så det håber jeg da også, at jeg har ham mange år endnu. Det ville da være dejligt. Hvor mange katte har du så i det hele? Jeg har 15. Så jeg har 13 skovkatte og 1 Maine Coon og 1 siameser. Og det er så kun den ene, du har med på udstillingen? Nej, jeg har også hende, der ligger herinde ved siden af. Hun kigger lidt ud til der ligger en, der gemmer sig der? Ja, hun ligger lige der. Og det vil sige, at alle kattene, de kan enes, når de går derhjemme? Ah, der er jo nogen, der laver lidt ballade, ikke, Prop? Han elsker at drille alle de andre og lege hele tiden, så. Men det er jo lidt arbejde, når man skal på udstilling med ham, fordi de skal jo både vaskes og tørres og alt muligt. Så der ligger jo et par timers arbejde, inden man kommer på udstilling med en hvid kat i hvert fald. Ja, det gør det med, du vasker jo alle dine katte, fordi det er jo en skønhedskonkurrence. Og det foregår så med bruser og med hårtørre og det hele? Ja, det gør det. Så man får næsten indtryk af, at de skal have sådan en kvindelig behandling? Ja, det er lige før. Og manikyre, så vi ikke får neglen i noget. Hvad er det i det hele taget for en kat? Altså for mig, der er en kat, er jo en kat, men jeg kan godt se, at der er forskel på dem. Det her er en norsk skovkat. Det er også en norsk skovkat? Det er også en norsk skovkat. Jeg har altid troet, at de havde sådan nogle mere skovagtige farver. Det kan man jo ikke ligefrem sige om ham, der sidder der. De findes i alle farver, så der er ikke så meget. Alle farver er tilladt inden for skovkattene. Og når det er en skovkat, så hører det til blandt de større racer? Ja, det er en af de større racer sammen med Maine Coonen og den sibirske skovkat.
Så skal der altså spises. Nu er der ikke tid til at snakke mere. Det ikke at snakke mere. Nej, men altså, det er da rart at vide, hvornår man er færdig med at hilse på den. Nu gider jeg ikke at være tv-stjernen mere. Skal vi kigge lidt til den anden også? Det kan vi jo sagt. Nu lukker jeg lige for ham. Ja, for en sikkerheds skyld. Ja. Er det så også noget skovkat, vi har fat i Det er også her? en skovkat. Hun er så kun 7,5 måned. Og en hundkat. Så det er jo bare en stor killing, kan man Det er sige. en stor killing, ja. Ja, du vil gerne ind til prop, ikke? Ja, den er meget nysgerrig. Ja. Så de har mange ben i den alder. Det kan jeg forestille mig. Så, hvad så? Vil du også sige noget, Miss Kat? Ja, ved du det? Ja, den virker lidt interessant, den der. Ja, den var lidt spændende alligevel. Så. Ja, men det er jo nogle fantastiske dyr. Nu skal dyr. hun jo til dommeren om lidt, så... Så skal hun ned og bedømmes. Ja, så må vi se, hvad dommeren siger til hende. Det skal blive spændende at høre. Ja. Jamen, held og lykke med det, Lars. Jo, tak. Og en god dag. Tak lige måde. Tak. Men du har hvad var det, du sagde? Udstillingens grimmeste kat. Ja, Ja, det kan jeg jo så ikke sige, når den vender ryggen til. nej. Hej, Så vender Michel. man bare lige hovedet på hende. Hej, Michel. Og det er så en korthåret perser. Det er en korthåret perser. Ja. Det hedder også exotics. Og den har næsen sådan godt begravet inde mellem øjnene. Ja, desværre. Jeg kan godt lide, når en kat sådan... Selvom det er perser og exotics. Jeg kan godt lide, når de er næser. Desværre, det skal jeg ikke sige, fordi at jeg har perser og jeg har exotics. Jeg har derhjemme 3 de korthårede, 2 de langhårede. Men jeg kan godt lide den gammeldags type, det er dem med næse. Og hvor mange har du med på udstillingen? Præcis. Den ene der? Ja. Hun er så opkaldt efter de første kæledyr i verden. Og det er ikke hverken Dolly eller Molly, og det er ikke nogen får overhovedet. Det var en kat. Det var en amerikaner. Og det var en huskat. Og hvis I googler den, CC The Cat, så finder I, at det er den mest vidunderskønne huskat. Men der var lige en lille bitte fejl, der foregik, da sæden fra hankatten blev nedsprøjset, så hun ligner ikke sin mor. Men hold kæft, hvor er den kat lækker. Ligesom en ægte huskat. Men der findes jo heller ikke noget bedre end sådan en ægte huskat. For hvis du tager den dyreste såkaldte barskatte, og fører den sagen tilbage, så vil du finde, at jamen, der har du smedens Karl Johan og præstens Josefine, og begge to, de er jo ægte huskatte. Og de mødte så ved hækken tilfældigvis, og det kom der noget sjovt ud af. Ja, præcis. Og så der er bare nogle katte, de har papir på, de katte, andre har det ikke. Sådan er det. Den virker ikke som, den er specielt interesseret i at komme med i fjernsynet, den lille mis. Den her, men jeg kunne eventuelt tage sådan lige og vise hende ordentligt frem. Jeg får lov til at fange Så mig. sætter den der bare kløerne i. Den her, hvor skulle hun det? Det har hun allerede gjort. Nej. Så man tager bare lige, og så kan man lige sådan, Så gør man sådan der. Det har hun også prøvet et par gange. Er det bare fordi, vi er generet? Hvad er det det? Hun er jo hun er en dame. Hun er en lille dame. Det skal vi tage højde for. Det er der. Hun er min. Skal jeg sige. Ja, twister. Et øjeblik senere kommer Lene tilbage igen. Mere glad end nogensinde. Lene, jeg kan se, at du har sørget med, at der har fået fat i et eller andet gylden der. Ja, det har lille fint. Hvad skete der derinde? Ja, vi var oppe i noget, der hedder en nomineringsrunde. Og ja, så faldt hun noget for dommerens øjne. Hun blev nomineret, så hun skal op og deltage i noget, der hedder Best in Show. Og ja, jeg ved ikke, hvilket ben jeg skal stå på. Så i Gud lige for øjeblikket, så er jeg glad for at sidde i en kørestol. Det må jeg da indrømme. Fordi det er første gang, det er nogensinde sket for hende, og hun blev nomineret. Jamen, det er da en skøn ting, så vi ses så senere op til Best in Show. Og ellers så er der der er serveret kage. Hendes titelkage, den står lige over ved siden af jer. I kan ikke se den lige for øjeblikket, fordi der er ikke kamera på. Hvad så? Det er vel så ikke en kagemand, det er vel en kagekat. Det er en kagedame med kat i favnen. Sådan skal det være. Jamen altså skal det være, så skal det være. Man kan lige så godt gå hele linjen ud. Det var dog det var det sidste, vi havde forventet. Tillykke med det, Lene.
Udover at være katteejer, så er du også chef-steward her ved udstillingen. Hvad laver sådan en? Jamen, han sørger for, at der er en steward til hver dommer. Det vil sige, inden udstillingen. Tit er det sådan, at der er mange udstillere, der på forhånd tilkendegiver, at de gerne vil hjælpe som steward eller assistent ved en dommer. Jeg samler så sammen og prøver at imødekomme de, der har ønsket en speciel dommer, og imødekomme deres ønsker. Og så her, når vi kommer til selve udstillingen, så briefer jeg dem omkring, hvordan udstillingen skal foregå, hvordan, hvem der har dommerelev, og om der er, nogen, der er følge, altså der ligesom skal i lære som steward. Stewardene sørger for, at dommeren hele tiden har et flow af katte op til i dommerringen deroppe. Således at man ikke skal stå og vente på katte. Det er stewardens primære opgave, kan man sige. Og udover selve sørge for, at der er katte op, så sørger han for, at bordet bliver desinficeret med noget væske, således at når lige så snart der kommer en ny kat på, bliver bordet tørret af og rengjort, og nogle gange ønsker dommerne også lige at få lidt væske på hænderne. Andre gange har de noget gel der, de bruger til at også desinficere deres hænder. Således at man hele tiden, når man håndterer en ny kat, så er bordet rent, og fingrene, man håndterer katten med, er desinficeret. Senere på udstillingen, når alle dommerne har lavet deres bedømmelser, så laver vi det, vi kalder en nomineringsring, hvor alle de katte, som dommeren har valgt, skal op i og prøve at blive best in show. Så er det stewardene, der bærer katten op til dommerne. Der må ejeren af katten ikke selv gå op med katten. Det er kun stewarder, der gør. Det sørger jeg hele tiden for, at alt det praktiske er i orden, at de kat, der er plads til, bliver kaldt op, og hvad der nu må være af ting, der skal klares praktisk. Det er ligesom chefstyrelsens opgave. Og det er, jeg kan ikke lige umiddelbart komme på mere. Der er sikkert mere at snakke om, men det er lige, hvad jeg sådan kan komme på. Eller sagt på en anden måde, du har slet ikke tid til at sidde her og tale med mig. Det har jeg egentlig ikke, men nu ved formanden for klubben har jo, at I er her, og hun har bedt mig om at lige sige lidt omkring det, så jeg tror, jeg bliver tilgivet, at jeg ikke lige er oppe ved dommerne i øjeblikket. Tak for det, Torsten, og tilbage til jobbet. Body, nice strong legs, excellent shape of the tail, beautifully coated, beautifully colored, nice legs. En dommers vurdering af en kat ligger nok på omgangshøjde med bilsynsmandens skarpe blik, når din bil er til det periodiske syn. Her er det Christina Rautio fra Finland, der bedømmer Berit Sigersens kat, en chokolademasket hellig Birma, og den bliver mildt sagt gennemgået fra hoved til hale, og selvom sådan en bedømmelse er dybt professionel, skal man ikke stå og kigge på ret længe, før det afsløres, at selv en ubestikkelig dommer har et hjerte, der banker varmt for de yderst charmerende pelsdyr. Og helt ærligt, ser det ikke også ud til, at kærligheden er gengældt?
Yeah, it's so sweet. It is so stressful to be in a cat show. Amazing temperament. Beautiful, beautiful boy. Lovely temperament. We'll see later for the nomination. Thank you. You. Lena, du har lige været til bedømmelse med katten. Ja. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Han skal faktisk tilbage til det, man kalder nominering. Det vil sige, at han skal op mod nogle andre katte for at se, om han kan få lov at komme op på scenen og til sceneshow senere på dagen. Så det er vi jo rigtig spændt på. Og dommeren kunne rigtig godt lide ham, og han synes, han var rigtig fin, og han var i proportioner, han var godt vasket og i god pelskondition. Så det ser vi rigtig frem til. Der er mange ting, der skal være i orden på sådan en kat. Nu nævner du pelskondition. Ja. Jamen altså, hår er jo bare hår, ikke også? Men alligevel. Ja, det skal være i orden. Altså, en birma her, den skal have sådan en silky blød pels. Så man ligesom, når man gør sådan her, så kan man mærke, at den er helt blød og lækker, sådan rigtig silky og røre ved. Og så skal de jo have hvide poter hernede. Hernede, der skal de have hvide poter. Og bagpå skal de også have hvide poter, og sådan nogle hvide kiler her bagpå, der skal der også være. Og en birma, den er jo altid masket, det vil sige, at den har maske i hovedet, den har masket ben, eller farvet ben, farvet bagben, og farvet hale. Og så skal de helst være så hvid i kroppen som muligt. Og den har alt, hvad der skal til? Den har det, der skal til, ja. Og så blå øjne selvfølgelig. Og når du siger hvide poter, jamen jeg vil næsten sige, at det er jo kun hvide fingre, den har. Ja, det er rigtigt. Men det er fordi, man siger faktisk, at det hvide, det skal gå, når katten står sådan her, så skal det være hvidt hertil. Han har så lidt lavt, men det er acceptabelt. Det er i orden, som det er. Ja. Så en anden ting, som jeg undrer mig lidt over, den ser ud til at være rimelig utilfreds med tilværelsen, når du sådan rører ved den. Er den ikke tilfreds med sin nominering? Nej, han er jo ikke helt blevet nomineret endnu, så det er nok derfor, han ikke er glad. Det kommer nok senere. Ja, det håber jeg. Tillykke med det, Lena. Tak skal du have. Charlie, du er genetikkonsulent. Ja. Og hvad laver en genetikkonsulent? Jamen, vi leger kun med æggene. Hvad nu, hvis jeg har sådan en hankat og parret med sådan en hundkat, hvad kan jeg så få? Og man kan sige, for mange mennesker er genetik, det er jo sådan noget ret nørdet noget. Men alligevel er der rigtig, rigtig mange kattefolk, der arbejder med det, fordi vi vil gerne lave en speciel farve, vi vil gerne have katte med en speciel pels eller et specielt mønster. Og så kigger vi på det. Og nu står vi over for en kat i et bur. Ja. Skal vi prøve at se, om vi kan få den ud og kigge på? Ja. Det her er en af de gamle racer. Og det her er en af naturens finurligheder. Pludselig finder man katte, som er helt lys på kroppen. Man har den her maske, som vi kalder det. De er mørke i hovedet, de er mørke på benene, og så er de mørke på halen. Og det ser man oprindeligt hos siameseren, som er en livlig race fra Thailand. Og her har vi det, man kalder en langhåret siameser. Så nu har vi pludselig den her maskekat med lang pels. Og det, der sker, hvis man skal snakke nørde, det er, at der sker noget med farven, så den bliver varmefølsom. Og det betyder, at inde i mors mave, hvor der er varmt, der er katten helt hvid.
og så når den kommer ud, så kan den kun lave farve her, hvor på de koldere områder af katten. Vil det sige, at aftegningerne først kommer, når katten, den som killingen, begynder at vokse op? Den kommer, når den kommer ud og bliver født, så er den helt hvid. Og så begynder den lige så stille at få lidt farve på næsen og få lidt farve på ørerne. Og så efterhånden, som den bliver ældre, så får den mere og mere farve, men den får ikke farve på kroppen. Og det er der selvfølgelig nogle af jer, som synes er helt enormt sjovt og helt enormt fedt. Så laver vi dem. Så har man lånt det her specielle farvefænomen hos nogle af de andre racer. Så nu har man dem hos perserkatten, nu har man dem hos rikskatte, som er krøllede. Og hos andre racer, så har man simpelthen lånt det her maskegen, så man også ser det hos andre katte. Men det stammer oprindeligt helt tilbage fra 1200-1300-tallet hos siamesere i naturen. Det vil sige, at det er en udvikling, der har taget adskillige 100 år for at nå frem til resultatet her? Det er en udvikling, der har taget de sidste 150 år at nå frem til andre racer, men den er opstået rimelig hurtigt, tror jeg, ude i naturen. Og så er det jo det, når først vi tager dem ind og avler med dem og planlægger, så begynder det at være det, jeg synes er fedt, det jeg synes er flot, som er sjovt. Og det vi arbejder med genetikken, det er okay, hvis jeg gerne vil et eller andet, som er helt specielt, hvordan kan jeg så lave det i min race? Og det vil sige, med din viden, så kan man faktisk begynde at bygge en kat op efter eget ønske? Så kan man begynde at sige, jeg vil gerne lave dem her med det her specielle mønster, og hvad er det så for nogle katte, jeg skal vælge at sætte sammen for at få det? Og inden jeg køber en hankat, kan han så lave det, jeg gerne vil have? Hvis jeg for eksempel gerne vil have kun røde katte, jamen så er der nogle specielle ting, jeg skal tænke over, når jeg sætter 2 katte sammen for at komme derhen. Og når jeg gerne vil have den her kat, så skal begge forældrene kunne det, ellers så kan jeg ikke få katte med maske. Så kommer der ikke noget ud af det? Nej. Ja, så kommer der noget andet ud af det i hvert fald. Og så er det jo nogle gange også sjovt. Så er der nogen, der vælger at sige, dem vil jeg gerne lave. Eller også er der nogen, der siger, det er ikke det, jeg vil. Jeg vil dem her, ikke? Hvad så? Enten så er det ægte katte, eller også så får man et resultat ud af det, som bare er en krydsning? Ja, altså man siger, mange racer er jo opstået som krydsninger. Ægte katte, det handler om, at vi har en stamtavle på dem. Vi kan dokumentere, hvad det er, der ligger, også rent genetisk. Så jeg ved, hvis jeg parer 2 af dem her med hinanden, så får jeg sådan en her. Og jeg har stamtavle på, hvad forældrene er. Hvor hvis de selv... den er meget livlig. Hvis de selv bestemmer, så kan der komme alt muligt forskelligt ud af det. Og så har vi ikke papir på, hvad det er, og så ved vi heller ikke nødvendigvis, hvad er det, der kommer, når vi får killinger. Så må man sige, så kommer der alle mulige tilfældige ting. Racekatte, det er katte med stamtavler. Så vi kan dokumentere, hvad det er, vi laver. Og som genetikkonsulent, så er det selvfølgelig altid spændende at hele tiden prøve at udvikle katte og få nye arter. Jeg synes, det er spændende, og jeg synes rigtig spændende at sige, hvad kan vi lave? Hvad kan vi lave? Og alle mulige. Vi har en race som den her, hvor vi har mulighed for alle mulige farver. Der er nogle af racerne, der kommer de kun i én farve. Og selvfølgelig så er alle os, der er genetikkonsulenter, vi har jo de her racer, hvor vi kan det hele, så vi rigtig kan have hvad nu hvis. Fordi det er det, der er sjovt. Jeg er ikke så interesseret i at lave nye racer, for jeg synes, nu har vi virkelig mange racer. En speciel farvevarianter eller sådan noget, det kan jeg godt finde på. Og det er så noget, man ligger og har en mindre konkurrence med indbyrdes? Også lidt det. Lige nu der er det kanelfarve måske, der er meget populært, som er en ny farve. Og så er der jo rigtig mange, der falder for den og synes, de skal lave den. Og det kræver, at man tænker sig lidt om, inden man vælger kat. Hvad skal jeg vælge, for at jeg kan lave den her kat? Fordi det er ikke sådan, at vi har 30-40 at vælge mellem. Måske er der kun én, som katte vi gerne udsætter hende. Nu er det slut. Hvad har det oprindeligt startet med, da katten den blev knyttet til mennesket? Der har ikke været ret mange forskellige former for katte på det tidspunkt. Altså det er jo oprindeligt en europæisk vildkat, som er søgt ind, eller en asiatisk vildkat, som er søgt ind til folk. Fordi der var korn, så var der mus. Så har katten ligesom selv valgt os. Og det tror jeg er meget lidt forskellen på kat og hund. Kattene vælger os. Det kan man også mærke lidt i dem stadigvæk. Ikke? Men at de har haft en fordel ved at være sammen med os, og så har det udviklet sig. Så har der været specielle variationer. Det her med racer og sådan noget, det er jo noget, der er sket inden for de sidste 200 år, hvor vi er begyndt at vælge katten og sige, nej, men den der kan jeg bedre lide end den der. Og dem der vil jeg gerne have nogle flere af. Og det er ikke kun, altså vores katte fanger jo ikke mus. De er der kun fordi, som selskabsdyr, og fordi vi synes, de er sjove, og fordi de kan nogle andre ting selskabsmæssigt, end
musefangeriet. Ikke? De har ikke nogen praktisk anvendelse i den forstand, men Der er jo nogen, der stadigvæk har dem for musenes skyld, og vi får der også nogle mus og nogle frøer og nogle fluer og sådan serveret en regnorm og sådan noget indimellem. Men det er jo ikke, så skal du ud på gårdene sådan noget, og der er vi jo også ude i, altså bestemmer de selv, hvad farve de skal have og hvordan de skal parre. Men det vil sige, uanset hvor meget at man som katteelsker forædler sine katte, så ligger der stadigvæk instinktet i bund og grund i sådan en kat. Fuldstændig. Altså min kat, som aldrig har været ude, hvis jeg sætter den i nærheden af en flue, så går der 10 sekunder, så er den der. Og det ligger instinktmæssigt. De har deres adfærdsmønstre og der er nogle ting, man kan selvfølgelig rigtig, rigtig meget med katten, og du kan også træne dem rigtig meget. Og så alligevel er der bare nogle instinkter, som vi heldigvis ikke kan tage fra dem. Så det vil altid blive, og det er jo også kun godt nok. Det er jo det, jeg godt kan lide ved katten. Og den her ting med, at katten vælger os, det oplever jeg også tit med mine killinger. Der kommer nogen og forelsker sig i en bestemt farve, og så er der bare en anden kat, der sidder på skødet af dem hele tiden. Og så anbefaler jeg jo selvfølgelig folk at tage den, som har valgt familien. Fordi det er den i bund og grund, de skal leve med i 15, 16, 18 år. Ja, og for mig er det også vigtigt, at katten ved dem og trives hos dem. Og man kan så sige, det her er en meget livlig race. Der er nogle andre racer, der er mere stille. Der er nogen, der hviler mere i sig selv. Der er nogen, hvor man, som siger, her siger vi med siamesere, der skal der helst være flere katte, fordi de er meget kropslige, de er meget selskabelige. At folk også lige får den kat, der passer til deres temperament og til deres livsførelse. Og så også familien. Altså en enlig ældre dame, der sidder meget alene, hun har brug for en type kat, men en familie med små børn har brug for en kat med en helt anden rummelighed og et helt andet gå på mod måske. Og skal måske se på en anden race eller se på et andet individ i flokken, end det de lige umiddelbart har tænkt, når de kigger på en hjemmeside eller på en eller anden billede et sted. Eller den her farve. Så mit job, kan man så sige, som opdrætter, som genetikkonsulent, altså hvordan kan jeg så lave det temperament, jeg godt kan lide, i den der farve, jeg godt kan lide, med de der masker, eller med den her lange pels, som jeg også godt kan lide. Og så få kombineret de to ting. Og så kan jeg så også have kunder, der venter til den rigtige killing kommer. Jeg siger, nu har jeg den i den farve med det temperament, jeg synes passer til jer. Og så er den bare hjemme. Så er den hjemme, og så har jeg det godt. Skal vi ikke sige, at det var genetik i den korte udgave? Jo. Tak skal du have. Du har lige været til bedømmelse med katten. Ja. Hvordan gik det? Den blev nummer 2. Den fik sit certifikat, men den anden hankat gik videre og blev nomineret til senshow senere på dagen. Ham her, han er lige kortpelsen op for dommeren, der havde ham. Så den kom ikke så højt op, som du ønskede dig? Nej, vi vil jo gerne alle sammen så højt op som muligt, men i det tilfælde her, der fik jeg et certifikat, og det er det, vi kommer efter. Det er ud over certifikat, det kan man sige, det er fløden i kaffen. Nu står jeg her som totalt ukendt på katteområdet, og jeg vil nok sige, nummer 2, vil man ikke være tilfreds med det? Jo, det kan du godt sige. Altså, jeg er også tilfreds. Jeg har fået certifikatet på katten, så jeg er tilfreds. Det var det primære? Ja, det er det, vi kommer efter. Det ville være det værste, hvis ikke vi fik certifikatet. Så det har jeg fået. Men den gik ikke videre mod den anden hen. De ville stoppe mod hinanden, så tager så dommeren den bedste. De var i 2 forskellige klasser. Ham her er i klasse 3. Og rangerer sådan forholdsvis højt. Men vi måtte tage til takt med at få certifikatet, og det er vi også glade for. Så for dit vedkommende, der er spændingen udløst? Det kan man sige, ja. Det kan man sige, ja. Og så er der bare tilbage at nyde og grund på udstillingen? Ja, nu er jeg så chefstyrelse, så jeg har lidt at skal lave ud over at fremvise min kat der, men ellers ja, så vil jeg have været der. Vi har en kat mere med, som mangler at komme op til det, man kalder nominering. Men det er lidt senere på dagen. Så det er helt færdigt. Så det er ikke for sent at krydse fingre for dig endnu? Nej, det er det slet ikke. Held og lykke med det, Thorsten. Tak skal du have. Vi satser på at starte Vesten show klokken 3:30. Bye.
Man er nu nået så vidt, at de nominerede katte bliver kaldt frem og sammenlignet for at finde den endelige vinder. Dommerne i hver, undskyld udtrykket, kategori, går over til dommerbordet og skriver deres favorit på en tavle, der holdes frem, så resultatet kan bekendtgøres. Der var rigtig mange præmieværdige katte imellem, og der faldt en tæt regn af pokaler til de glade ejere og deres flotte dyr. Spændingen bliver udløst, og en interessant dag i nærkontakt med kattene er ved at være til ende. Tak fordi du kiggede med.